Jeg styrer på det. Vi er lige nået frem til at kunne op. Der bor ikke så mange mennesker, men alt for dem, de skal også have det godt. Jeg tager mig ned på mig. Jeg kunne nemt på mig to. Du er der 5 år episode. Perfect weather. C'est ensuite alors c'est Qeqertarsuaq pappuram pisitaqpassuatqaat nipiliutitamaasni sarpu amnina tuarfum appisimaassaavut. Our sound engineer. Har du været herfra? Jeg sejlede forbi. Så har du ikke været herfra? Nej, det var godt. Jeg spiller der sidst med hende nøj over halvdelen. Ja, ja. We're there. Hvor er du henne? Qeqertarsuaq. Har du været her før? Ilissinnut Minguak Galat Nani. Dokek. Besottatuvunga Nanook Er I lidt trætte, dreng? Har brug for en lille lur.
want to sit shotgun? Qeqertarsuaq Qeqertarsuaq festival. Taava massakkut Ilulissat alakkaarlu taava Qeqertarsuaq mukissagut. Ippasnuan. Hvordan har turen været for dig indtil videre? Har været dejligt. Hård, men dejligt. Fed tur. Hvad er du med? Jeg har sgu også det. Fed tur, mand. Lidt hårdt, ikke? Lidt hårdt. Ja. Det var den her. Så har vi rockstrækkeren. Den er for vild. Our guest from France. Marie. The best drummer in Greenland. The drummer of Greenland. Yeah, pretty much. So yeah, because of this thing, it all comes out. And then And our guests from LA. this is where we are. Let's go. Poof, poof. Now play some disco. Play some disco. Paul, how's your trip so far? It is better than I expected. Way better. I love it. I'm having great. And I brought my mom. I brought my mom. You like it, Mom? You happy? You like this? It's okay. It's whatever. I said I'm good. Crazy. Never seen this. Nanook in 2011 for my first trip to Greenland, and in the hostel where I was, I heard some music and I loved it. So I asked, and it was Nanook. So I just bought my first CD for my first travel.